Et koryfæ i dansk fodbold. En spiller, der har spillet 75 landskampe. En spiller, der var den første danske landsholdsspiller, der nåede 75 landskampe. Har spillet professionel fodbold i Werder Bremen og scoret et hav af mål. Velkommen, Per. Men jeg vil spørge dig, Per, hvordan kan man med den karriere, du har haft, og den har været stor, og den har været flot, hvordan pokker kan man komme til at spille 3 år på et lavkærhold i Brøndshøj? Ja, men jeg tror også, at jeg kom i Brøndshøj Boldklub på en lidt speciel måde. Fordi jeg bad min far om at tage mig med ned i klubben, og så blev vi stillet op ved de store borde nede ved Rødværsvej. Og da det så blev min tur, så havde jeg fået at vide, at man skulle være 10 år for at blive meldt ind. Og okay. Jeg har ikke været mere end godt 6 år. Og da det så blev min tur, der kiggede de jo lidt på mig. Jeg var ikke så stor dengang der. Så, men min far, han blinkede lidt og sagde, at han er 10 år, og vi lavede det fremad. Så det endte med, at jeg kom ind. Men det viste sig så, at jeg var ikke 10 år, det fandt de jo også ud af. Derfor skulle jeg så spille 3 år på lavkageholdet. Okay. Og det gjorde jeg også. Jeg bare cyklede ned over Bellahøj. Jeg er ikke mere end 2 minutter herfra, hvor jeg voksede op på pensionat. Og så cyklede ned til Brøndshøj og til træning, og det var det hele for mig. Og så trænede jeg så ihærdigt i 3 år, og da de 3 år var så gået, havde jeg jo fået trænet så meget, at så var jeg direkte op på første lille put. Så det er årsagen til, at du måske er blevet landsholdsspiller? Ja, det kan man da godt sige. Men du blev også kaldt Putte-Per. Putte-Per. Ja, jeg fik mange sjove navne, og blandt andet Putte-Per. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor det er opstået. Jeg har fået det navn Putte-Per, men jeg blev kaldt, men det var som regel sådan, at når jeg startede på lille put, så spillede jeg altid venstre ving, fordi jeg var jo venstreben, og jeg havde godt skud. Ja. Men så når jeg rykkede det næste år og kom til at spille nogen, der var større, så blev jeg rykket ind som enderving, fordi så var det ikke så godt. Men så røg jeg ud på fløjen igen. Det var bedre, passede mig bedre selv derude. Ja, okay. Og den vej spillede jeg op igennem ungdomsrækkerne, ikke? Til at komme på yndlingehold. Og så havde vi fået en træner i klubben, der hed Jørgen Hvidemose. Og jeg blev sendt ud til udvalg ude i 1903 baner til at skulle komme på et KBU's hold. Ja. Men efter bagefter var jeg ikke blevet udtaget. Jeg gik hjem og sagde til Jørgen Hvidemose, der var 17 år, at jeg blev ikke udtaget, hvor jeg sagde, når der ikke kan komme på KBU-hold, så kan vi sgu lige godt tage det op på førsteholdet. Okay. Og så rykkede de mig op på førsteholdet, så debuterede jeg så mod Silkeborg i... Hvor gammel 8... var du der? 17 år. 17 år, ja. Ja. Flot. Og det var så mod Silkeborg, det var sidst i 60'erne. Ja. Ja, 67. Ja. Og så startede det sådan set for mig, ikke? Men altså, man kan sige, Brønds har lært mig jo en masse ting. Jeg fik jo lov at udvikle mit talent, som jeg havde. Jeg var venstrebenet, og jeg havde nogle trænere dengang, som Erik Hansen, ja, der er jo mange andre, der er jo faldet fra nu. Men de lærte mig virkelig, at jeg kunne udnytte min teknik og lære nogle grundting, som var der. Og det er jo sådan, det er noget af det, jeg skal takke Brønds så meget for i dag, at jeg fik udviklet de der talenter, jeg havde i mig, som så senere gjorde, at jeg blev en god spiller for Brøndshøj og kom til landsholdet og nok som, jeg tror, den eneste spiller, der er her i dag, været med til Olympiaden i 72. Ja. Senere hen kom på landsholdet og udviklede mig videre hen til, at det så blev til en levevej for mig i vesttysk fodbold. Ja. Over 7 år. Ja, og så da det var færdigt, så havde jeg også levet op til nogle ting, og der var selv Bayern München var ude for at købe mig, da Franz Beckenbauer rejste til New York Cosmos. Ja. Det blev ikke til noget, og da de var færdige, kom jeg til Randers. Rejste så til Amerika i et år og spillede indendørs med min lillebror Kim, som bor derovre nu, stationeret. Og så kom jeg hjem i 84 og faldt om og får en hjerneblødning, og så var det slut. Ja, men du ser jo godt ud og frisk og alt muligt, og ved du hvad? Jeg tror, Per, der er rigtig, rigtig mange mennesker. Du er jo, altså, du har jo været en særlig del af dansk fodbold og som landsholdsspiller, og folk, i hvert fald min generation, tænker, hvad har han egentlig lavet, efter han holdt op der i midten af 80'erne? Hvor blev Per af? Hvad laver han privat og sådan noget? Jeg havde jo en lang optræning, da jeg så efter med min gode fysik og blev opereret inde på Rigshospitalet, hvor de tømte 50 ml blod af hjernen. Og lægen derinde sagde, at Pers venstre side kommer ikke til at fungere godt, men han skal nok komme op og gå igen. Ja. Så efter 4 års genoptræning på Holbæk sygehus og der, så fik jeg kæmpet mig tilbage igen. Og jeg er så halvtidig lamme, så det er den højre side, jeg bruger. Ja. Og
så kan man så sige, jeg var ikke, ja, det tog noget tid, men så efterhånden, så lærte jeg, og blandt andet begyndte jeg at holde foredrag og komme ud og snakke med folk, og der var jo mange gode, også inden for fodboldverdenen, som tog mig ind i, og var inde over at række Morten Olsen efter VM i 86, ja, som den bedste spiller derovre, og jeg spillede golf i Amerika, og det prøvede man så også her med, og min kone tvang mig med ud på golfbanen, og gav mig nogle jern i hånden, og lige pludselig så ramte jeg bolden og siger, gud, var det Per Rønved, der ramte den sådan? Ja, okay. Og så har jeg altid haft en stedighed og en vilje, hvis jeg ville lære noget. Ja. Og så lærte jeg det jo også, ikke? Så i dag spiller jeg golf. Ja. Og hygger mig rigtig med golf, men ved, at det har jo en begrænsning. Nu min søn, han skyder snart dobbelt så langt som mig, ikke? Okay. Men han er også, ja, det halve, hvad jeg er, ikke? Ja. Men jeg spiller golf og bruger meget tid til det, og så holder jeg af til, at nogen ringer til mig, jeg er ude og holde et foredrag og fortælle lidt. Men efterhånden er det jo sådan med de unge mennesker i dag. Hvem er Per Rønved? Ja, det ved de jo snart ikke. Nu er det jo andre mennesker. Ja. Men jeg kan ikke klage. Jeg får tiden til at gå godt. Og jeg kan køre bil. Jeg har automatgear i. Det skal jeg have. Ja. Jeg kan leve et rimelig normalt liv. Og så har jeg måske alle tiders kone og fulgt mig igennem nu 42 år. Ikke? Ja. Så det betyder også meget i den daglige dag, at man har det. Ikke? Så jeg har det godt. Jeg klager ikke over noget.